derinde. Jo, han er godt nok meget lange ben. Den forben, det er helt langt ud i forhold til... Det er bare slikket, så vi har. Du har godt nok trænet med den. Ja. Det skulle godt bide over den nævne. Ja, vi Du da. kunne godt tage Der den. var også en af dem, der bare på et før. Deromme bagved. Okay. Jo, jeg kan ikke rigtig finde mere. Det var den sorte. Sorte halsbånd. I får det ikke. Og bare... Det er mit. Du kan ikke tage det. Prøv at se den der. Ej, kan du ikke huske, at vi gjorde det med lanser? Ej, det skal vi Så sad det fast i... Du bliver nødt til at finde mit snørbånd. Hvor så det åndssvagt ud. Jeg kan finde lige mit snørbånd. Ej, gør det ikke. Skal vi ikke lige løbe herover og se, om der er noget, vi skal tæve? Er du nogen, der finder på nu?